Hej og velkommen til vloggen i dag. Vi har lige været nede med vasketøj fra morgenstunden af. Og nu er vi på vej ned i center. Det er middag, det ved jeg godt. Det skal de jo ikke vide. De skulle tro, at vlogger fra morgenen af. Nu skal vi på vej ned til centeret, fordi at Louise hun skal have noget e-væske til hendes elskede e-gøj, eller hvad man kalder den. Så det er det, vi er på vej ned til nu, og så skal jeg ned og hente en park her bagefter. Og så skal jeg hente Freja fra vuggestue bagefter igen. Så der er nok at se til i dag. Jeg ryger ikke normalt, men jeg kan egentlig godt lide det på en eller anden måde, så jeg har købt en e-tingest, e-bob. Og så har jeg købt sådan noget væske uden nikotin, fordi jeg havde nikotin. Så har jeg købt en rabarbersodavand. Det er lige taste test, den her rabarbersodavand. Jeg tror, den smager godt. Det må du da gerne. Det er faktisk fint nok. Taste test, det er rabarbersodavand. Det smager faktisk ligesom tyndt syltetøj. Det er meget frødende. Okay, jeg skal taste test min nye damper her. Jeg sagde bare til ham, at jeg skal have den, der kan lave allermest røg. Og så fik jeg det her, og den er på halv styrke nu. Syg sej. Nå, så har vi fået... Nu er det i gang med at tørre alt tøjet, og jeg vil lige smutte ned og hente en pakke, jeg har fået. Den anden pakke er stadig ikke kommet. Jeg håber lidt, den kommer i dag. Jeg kan se, at den anden pakke den har været afleveret i går klokken cirka 1. Den er cirka 1 nu, så det kan være, det kommer nu her. Men Louise hun er oppe i lejligheden, så hun kan tage imod pakken, hvis den kommer imens. Og det er en vigtig pakke, den jeg skal hente nu. Jeg tror, den pakke, jeg skal hente nu, er bare stativ. Men lad os få hentet den i hvert fald. Nyborg hurtigt. Det får vi lige hurtigt ordnet. Så, ja, det Harald Skrald havde ikke, de havde sådan en adapter, men de kostede røven af bukserne. Jeg ved allerede, jeg har nogen deroppe i sted. Jeg skal bare finde dem, så det gad jeg ikke tage at bruge penge på. Nu skal vi hente vasketøjet. Og jeg ved, I elsker at se mig pakke pakker op, så nu pakker jeg lige en pakke op. Jeg kan ikke rigtig se på det der tracking nummer, det er, hvornår jeg får den anden pakke. Altså, der står bare, den er blevet sendt fra Norge af, og så står der ikke rigtig mere. Så er det her stativ her. Så er der en lampe der, og så er der en anden lampe der. Førhen havde jeg den lige her, men der tænker jeg at sætte den anden op, så har jeg lys fra begge sider i stedet for direkte på. Det skulle gerne se lidt bedre ud. Lad os prøve at se, hvor meget det kan lyse op. Det burde gerne være nok lys, tænker jeg. Men nu skal jeg hente Freja, for hun er fri fra vuggestuen lige om lidt. Fri, altså jeg henter hende. Jeg skal hende fra vuggestuen nu her, så jeg skal cykle igen. Og jeg er allerede godt svedig, så det bliver rigtig godt. Så forvandlede jeg mig lige fra ultimate drengerøv til ultimativ far. Nu har jeg cykelhjelm på, fordi det skal man lære de små børn, at de også skal have. Så det har jeg altid. Og så har jeg Frejas cykelhjelm om i tasken her. Eller i rygsækken hedder det. Og nu vil jeg cykle over til hendes vuggestue. Det tager nok lige 20 minutters tid, så I kommer om bag tasken. Så ikke taber jeg. Og så skal vi afsted nu. Ja, den er sød. Ja. Kan du fortælle, hvad du har lavet i dag? Ja, så jeg leger babyer udenfor. Har du leget med babyer udenfor? Mm. Du er dygtig, skat. Jeg skal til at lave mad nu. Nogle frikadeller, og jeg har hende her. Hun skal hjælpe mig med det. Skal du hjælpe med at lave frikadeller? Ja. Ja? Er du god til det? Ja. Hvor mange gange har du lavet frikadeller før? Super. Det tager som et godt tegn. Så har jeg redigeret video. Og den er lige blevet færdig med klokken, den er 11:30, så det blev lidt sent i dag, men Freja hun ville heller ikke lige sove lige til at starte med og sådan noget. Så det blev lidt sent.
Jeg er aldrig god til det her. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg har lige smurt Frejas madpakker, så den er klar til, at hun skal i vuggestue i morgen. Fordi nu er det ikke sommerferie længere for hende. Hun skal i vuggestue op tidligt, så vi skal tidligt op. Men det får jeg se der. Pakken den kom heller ikke i dag. Jeg elsker bare PostNord, som det hedder nu. Det er jo ikke Post Danmark længere. PostNord, jeg elsker PostNord. Jeg kan se på min track and trace, at den er på sådan et sorteringscenter, så jeg regner med, at jeg får den i morgen. Og det glæder jeg mig sindssygt til. Men det må vi se på i morgen. Husk at se med i morgen. Husk at like, abonnere og trykke på den lille klokke. Og så... Vi ses i morgen. Hej hej.